Hej, i dag skal vi lave chili challenge. Vi har allerede trykket lod om hvem der får chilierne. Jeg har en rå jalapeno. Jeg har en habanero. Og jeg har en eller anden chili, jeg ikke ved, hvad hedder. Min er den mildeste. Jeg har den Hans stærkeste. er helt klart den stærkeste. Og min er sådan midt imellem. Ja, reglerne er, den skal helt ind i munden, tykkes en gang. Og så har vi Jeg har yoghurt, shit, som jeg nok yoghurt skal have. hernede, som han kommer til at drikke. Og hvis man drikker yoghurt, Så så er er man man tabt som tabt som noget. Men man skal bare ind i munden, og så tykke den en gang. Er I klar? Okay, 3, 2, 1. Some attention. Ah, it burns! Stop, Tjelle, han er fuldt danset nu en gang, og han er den vildeste. Hvad laver du? Det var faktisk ikke så stærk, jeg troede, det ville være fucking stærk. Fuck, du brænder det. Brænder! Det brænder. Jeg har ikke kender i munden. Fuck, det brænder. Fuck! Ja, Lukas. Jeg synes, det var det vildeste. Det brænder. Det brænder For din make-up ikke virker. Du har noget derovre. Hans maske. Ja, Lukas, giv mig lige din. Giv mig lige din. Du ved, hans mascara, ikke? Okay, vi står her, Andreas med et mega stærke chili, står her og er ved at dø. En masse yoghurt. Jeg pussede livet sådan lidt out. Det gik ikke så godt, jeg troede det ville være mega stærkt. Du var badass. Jeg vandt. Han vandt. Igen. Fucking tart, jeg vil sygt gerne vinde. Andreas er den rigtige vinder. Andreas er den rigtige vinder. Han er den seje her, men jeg vandt desværre. Talvin var bare en tøsdreng, mand. Ja, jeg var rimelig tøset. Jeg kan godt forstå det. Andreas er en vinder. Lukas, jeg fucking vinder den næste challenge. Fuck. Peace out. Går det godt. Husk at subscribe. Ses. Peace out.